Goddag og velkommen, drenge og piger. I dag skal vi spille noget mere. Ja, det er at spille. Amnesia hedder det sgu da. Jeg har hentet et nyt custom story, der hedder Troll Story. Som jeg tænkte, det lyder skideskægt. Lad os da prøve at fyre det på FM Target. Ja, allerede her. You just woken up from the some kind of dungeon. Okay, vi gider ikke læse mere. Vi går i gang. Men det tyder godt, at der allerede er en lille troll, der bare sidder der. Yeah! Og jeg er mega træt. Det er faktisk rimelig sent om aftenen lige nu. Åh nej. Nu er der jo sådan... I dag der kan jeg bruge tab af en eller anden grund. Nice. Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad jeg skal her. Men nu. Ah! Lol, de kan jo ikke gøre mig noget, små pikkos. Hvem er insanity? Ray. Hvad fuck er det der? Wow. Det er forfærdeligt. Hvad fuck det der? Jeg går bare. Altså det gik ikke meningen at gøre det. Jeg hader lange gange. Nu det der. Men prøv lige at overveje det der. Lalalala. Du er pisse af med dig. Møj så. Åh, fuck bad. Nej. Hvor er det resideret? Den lyd fortsætter bare med at være der, mens den lukker. Nice. Så hvad er det for noget, jeg har hentet her? Nå jo, jeg vil godt lige fortælle jer. Grunden til, at jeg ikke har facecam på, det er, hver gang jeg tænder for camet, så er det som om, den speeder filmen op, men den lader ligesom stemmen være normal. Det kan jeg ikke rigtig få til at virke. Så ligner bare en eller anden spasser, der bare sidder og hopper og danser sådan langt hurtigere end normalt. Okay, klart. Gider du lade være med det? Jeg bliver faktisk ikke engang bange i fucking musik. Ej, jeg har ikke lyst til at gå derop med ham der med tismanden der, mand. I thought it can be done. Okay. Da, det er uhyggeligt. Hvad nu det? Hvad er det for noget det her, mand? Lortespil. Okay. Altså, der er et eller andet galt med min mus lige nu, der. Der er lys der. Synes jeg bare ikke rigtig, man har lyst til at gå hen, vel? Lad være for skræk mig. Okay, det forskrækker mig ikke. Ej, er I grimme eller sådan noget? Ej, hvor er de uhyggelige møgsorer. Møgsorer, møgsvin, møgsvin, møgsvin. Løb. Løb. Ah!
Lad være at ryste dit dumme krone. Oh my god. Nu forstår jeg, hvorfor det begynder at trolle med mig nu. Okay, jeg starter hold down left mouse button while you with bla bla bla. Og så siger jeg bare scope eller andet. Åh! Lad lige være at vip den der vej alligevel, ikke? Okay. Okay. Fuck mig. Troll alligevel eller hvad? Væk mig mig. Det gjorde mig ikke bange det der. Det gjorde det ikke. Der skal mere til. Jeg lavede herrefrøgrød. Den bedste slags. Koben. Altså okay, jeg er ved at blive rimelig god til ikke at blive bange over sådan nogle ting her. Synes jeg selv. Så er der bare sådan en eller anden type dreng fra Skanderborg til gør. Jeg havde gjort det meget bedre end dig. Ja, det er fint tykke dreng fra Skanderborg. Nu er det ikke dig, der laver filmen. Må I så. Hey, var det ikke næsten fordi sådan... Er der ikke et eller andet spændende? Hallo? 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 Nå jo, jeg tog da sgu da sådan en What the fuck? Open up. Troller han mig, ham der? Tror jeg, det er meningen? At man ikke kan komme videre herfra, eller hvad? Nej. Åbn nu op. Ved bare det bliver fuck når man går derind jo. Kigger igennem sprækken her. Ja. Er ikke særlig uhyggeligt. Din troller. De låste dem her. Nej, den er sgu ikke låst. Jeg er så bange, mand. Åh, oh, fuck du mig! Wow, du blev mørkt. Oh, jeg hader det her. Det er ikke sjovt mere. Fuck mig, oh fuck. Nu bliver jeg bange. Åh, oh, shit. Nej! Du var lige åben lige før. Aaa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 
Nu lægger den. What the fuck? I er nogle møgsvin. Hvad? Jeg har sgu da meget olie her, ikke? Large old oil penis. Okay, hvad er jeg så åbnet for? Hvad med det? Er det den her dør, jeg måske har åbnet for?
LOL. LOL. Nå, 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 nå. Det er ikke godt. Ej! No, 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 no! No, no. No, no, no! Ah, nej! Ah, nej! Au! Hvad sker der? Ah, nej! Så hvorfor går det så hurtigt? Okay, fuck mig. You will soon join the dead people. You will eventually die in hunger and thirst and sickness. Ej, okay. Nå. Jamen, det var da den episode. Håber I nød den. Der er også en måde at slutte den af på. Yes, nå. Jamen tak fordi I så med. Så med næste episode, hvor at vi muligvis nok spiller noget mere Amnesia. Selvom det er skide uhyggeligt. Og jeg hader det. Jeg skal nok se om jeg kan få facecam til at virke, men jeg ved sgu ikke hvad der er galt, mand. Det er sådan helt fucked. Men jeg prøver lige at få kigget på det. Og ja, så ses vi næste episode. Hej hej!